Godmorgen. Godmorgen. Er du klar? Ja. Glæder mig her meget, vi skal ud og træne i dag. Vi har ikke sovet, fordi at San Diego larmer her meget. Var det ikke også noget med, du var på nattevandring? Jo. Vi er ude og kigge på baseballstadion om natten. Allermest til det. Vi skal køre igennem ørkenen i dag. Igennem ørken? Ja, det glæder jeg mig mega meget til. Vi skal være driver. In California, Nevada. Skal du også køre til? Jeg er co-driver. Nej. Yes. Ja, der er vi ude og kigge på biler. Så her kl. 10 der skal vi ud og køre. Hvor skal vi hen? Skal ud og træne ude i gymnastiksal. Nemlig, vi har lejet. Hvad, du har taget mig med hen til den her bil. Hvorfor har du det? Fordi den er fed. Laura, hvad synes du om den her bil her? Den er fin. Er den fin? Hvad synes du om de her biler? Jamen, jeg synes, de alle sammen har en pæn farve. Okay. Nej, det er godt. Det er også noget, vi plejer at gøre i helvede, det her. Okay, så det er Samme ikke nyt for kaliber. dig. Nej, det Out on the verge of the rest of our lives tonight. Top of the world and we're dressed to the nines tonight. Edge of the earth and we're touching the sky tonight. Vi har lige trænet en time, og vi sveder, fordi det er vildt varmt. Sveder du? Ja. Alle er i gang med at pakke redskaber nu. Vi er lige i gang med at lære, hvordan man gør. Alle har fået sådan deres redskab. Nu skal vi se, om vi kan finde ud af det. Og vi sveder helt vildt meget. Men Bjørn har fundet mad til os. Så det er bare mega fedt. Emil, hvor er vi på vej hen nu? Vi er på vej i Walmart. Hvad er det? Det køber vi søndag. Og hvad skal du der, Ebbe? Jeg skal bare have noget aircon. Hvorfor noget? Hvad skal du nu? Jeg skal i Walmart, og skal have mig en middagslur. Nå, med dig så. Skal du shoppe eller have aircon? Aircon. 100%. Vi har lige været i Walmart. Jeg vil gerne vise, hvad jeg har købt. Fedt. Ja, det er sjovt. Ej, er det sådan, når du tager imod? Ja, så kan jeg tage imod i den, fordi jeg har alle elevers bag. Det er nice, hva'? Jeg har købt Walmart. De er smart. Hvad kan man? Så kan jeg lige sådan. Det er lige det, du gør. Job. Ja. Jeg har købt den her. Og så en masse chokoladesauce. Hvor lang er den tur, vi skal ud på nu her, Bachmann? 3 timer. 3 timer. Og hvor er det, vi ender henne så? Vi ender i byen Brawley. Den er lige her. Se på et kort. Den er lige der. Fantastisk. Og hvor er vi nu? Og vi er her i San Diego. Så vi skal helt ned og kigge over den mexicanske grænse her. Helt tæt på. Og så op til Brawley der. Fedt. Ja.